Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi nogle helt normale games. Det er sådan, at nu er ferien kommet hjem fra ferie, så han har ikke spillet så meget her på det sidste. Og så er der også en anden ting med ham, det er, at han er døv på det højre øre. Så det er derfor, det hensyder vi lidt til i videoen. Det er ikke sikkert, I forstår helt, hvad det er, men jeg forklarer det. At hoppe i poolen på ferie, og så fik han noget prop i ørene, så han kan ikke høre noget som helst på det højre øre. Så det er selvfølgelig lidt af et handicap, men vi havde det sjovt alligevel. Så I får nogle klips af det her. Nu siger jeg lige en ting. Nu siger jeg, at vi havde det sjovt. Vi havde det sjovt, når det ikke var robotter. Og så havde vi også lige nogle games ret tit, hvor modstanderen endte med rigtig lidt HP. Det var lidt frustrerende. Ellers så havde vi det godt. Ja. Og så skal jeg også lige sige selvfølgelig, kode køn ind i itemshoppen. Abonner gerne og like også. Og som jeg sagde i min sidste video, jeg har lige lavet en Discord. Hvis I gerne vil ind i den, så er der linket i beskrivelsen. Den er nok ikke perfekt overhovedet, fordi jeg ved ikke præcis, hvad jeg laver derinde. Altså sådan, jeg er ikke styr på det. Men jeg prøver at sætte op så godt som muligt. Så ja. I kan join, hvis I vil. Link er i beskrivelsen. Oh fuck. Skal den lige se selv, eller hvad? Åh, der er to i den anden. Ja. Det er jo ikke fedt. Nej, det er det ikke. I got it, Tim. Der er en mere ved mig her også. Jeg ved ikke lige, hvor han er. Jeg har et rappelt hold her. Jeg kan godt lide ideen til det. Er det, super det er virkelig nederen. Men jeg kan godt lide ideen det der med, at der kommer en ny ting hele tiden på mappet. Ja, helt sikkert. Men det der med, at man ikke kan bygge derinde, det er så lidt. Ja. Det er også fint nok, at de prøver noget, men de skal bare tage de her robotter ud, så det er helt fint. Ja. Så er det næsten ligesom sæson 9 og uden at bruge det. Ja, yeah, true. Jeg kan jo reboot derinde, ja. Der er en her. Ah, jeg kan ikke bygge. Ja, en banan. Jeg blev sniped. Der er to mand. Jeg lavede stor blæ. Ja, men jeg havde ikke... Ja. Jeg blev med at prøve at bygge, men så tænkte jeg godt, at det kunne jeg jo ikke. Det er virkelig dårlige, faktisk. Ja, det er de. Men jeg ramte ikke lige med snipe. Jeg er bare endelig med en drumshotgun. Nej, jeg kan ikke bygge. Nej, det er rigtigt. Oj, en gang mere. Ej, han er ikke meget liv. Nej, han er ikke meget liv. Hørte noget med. Jeg prøvede i den her fight, jeg prøvede at bygge en mur så mange gange. Ja, jeg prøvede også. Og den her pickaxe, Snuffy. Zum, zum. Det lyder som en bi. Nå ja. Jeg kunne så bruge det over rigtig lang tid siden, så jeg ikke rigtig brugte den siden. Men nu tænker jeg, den passer til det der skin, så tænker jeg. Det ligner ikke. Det er færdigt, fordi det er sådan. Du er på højre øre, det går. Ja, det er jo sådan noget situation, så det er nok fordi den var, jeg var på højre side af dig. Så kan du køre den. Og det er virkelig lort. Jeg skal til lægen også, mand. Det skal jeg mærke på. Når vi så løber sådan, bare for at løbe, så skal jeg løbe på højre side. For så kan du godt høre, hvis der kommer nogen på venstre. Ja. Fight herovre. Mini. Det er det blå hus. Er der en kiste her, eller er det jo? Jeg er det jo. Nu kan det ikke bare dig. Det er her den over, herovre den er. Det er selvfølgelig den svage side. Den er over bag det blå et eller andet sted. Op på det blå. Jeg lader ham løbe i stedet for skyde, for jeg tænkte. Han er knocked. Åh, oh, nice. Mate er der. Jeg har 6 stings. Han er dinget i gang. Det er en alf ham der, det er et OG skin der nu. Han tog en pump, meget liv har han. 14. 14 HP. Er vi røget ud til en 14 HP. Oh my god. Oh shit, jeg har fucket op her igen. Ja, det jeg vidste jeg. Ja. I know, I fucked up. Blue på en AK er lort. Jamen, han har en shotgun nu at komme op. Der er ingen match, der kommer op. Ja. Yeah. Det er sgu ikke så meget godt der. Ej, det er sgu ikke. Jeg kan se, jeg kigger bare på dig. Jeg kan bare se, at dit loot det landte ovenpå dig. Eller ovenpå træet. Nå, gjorde det det? Ja.
Jeg troede, for jeg åbnede, jeg ville smadre taget, men så smadrede jeg åbenbart kun siden af taget. Åh, her er det her, nej. Åh, shit! Den her 10 20 OP ham, ja. Han er meget low. Men de ikke rammer. Han ramte der. Meget low. Jeg ramte ham 28. Okay, så er han 30 HP. Jeg ramte ham... Ej, what? Hvorfor kan jeg ikke komme her? Han er bare et skud, så. Et skud. Nej, virkelig? Så kommer til at tage 4 HP. Ej, for helvede. 4 HP. Jeg vil ramme... Ej, hvordan har han så... Hvorfor dør vi til folk, der har så lidt HP i kønne? Jeg ved det ikke. Jeg havde en grå SMG. Jeg havde en grøn SMG. Åh, oh, oh, shit. Åh, oh, jeg døde mig. Skål for dig. Til at give mig. Ej, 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 ej. Han skulle nå dænge mig også, ja. Vi satte lige på, at hans ven ikke kommer lige med det samme. Jeg har masser af HP. Ja, ja, ja. Hvor mange HP? Hvor 4 HP? Jeg skulle lige til at sige, please sig det 4. Jeg dingede mig lige med et eller andet din... Jeg ved ikke, hvad det var. Men det gjorde ondt. Og du... Okay. Ja, den kan jeg så ikke gøre så meget ved. Der er vi tilbage nok ikke så ude her. Nej. Det var hans mate, tror jeg. Det var det også, ja. Okay, jeg går lige herind. Lige i tegnet. Du er 100% bodyguard. Jeg har ikke en match. Han har ramt 39... Nej, han har ramt 79 ud. Han kæreste ud. Hvor fanden er han? Wish! Hvor mange HP har du? Jeg har... 10 HP. Nej, det er ikke 4 den her gang, okay. Nej, 8. Oh shit. Ja, det er typisk, okay. Når man lige siger yeet, og så kommer der lige et eller efter. Åh, shit. Ja. Hvor du hen nu der? Okay. Jeg laver en fin lille vej her. Der er masser af master. Jeg tror faktisk godt, jeg hopper af her, fordi det begynder at blive lidt småfarm. Ja, lige lidt måske. Jeg kender mig selv, så lige pludselig flyver ud over maven. Det kunne godt ske med dig, ja, faktisk. Så folk ville ikke kigge mærkeligt, hvis det skete. Nej, det er også det. No. Another day. At the office. Der kommer en raket ud for langt. Han launcher ham der. Hvorfor er alle launch pads? Og han er bag mig. Åh, shit. Jeg sidder fast. Oh shit. Han har ramt 66. Stadig... Han har flere launch pads. Hvad fanden er det for noget? Han er skrællet. Jeg kan ikke se ham. Han er lige på 4. Han har ramt 24. Han har ramt 25. Han er nok. Han er død. Nice. Jeg ved ikke, der er en tilbage. En han død i stormen. Hvis mit blumen, det gad virkelig være super. Kobe! Kobe! Kobe, Kobe, Kobe. Vent! Når der ikke er robotter med. Det er faktisk rigtig dejligt, når der ikke er der. Ja, du har. Og se her, nå okay. Shit. Jeg lægger to bange. Han gør det. Og en shotgun. Det er jo lige ved at gå rigtig vel der nu. Ja, jeg så ikke. Så er det bare til lonely! Det er det faktisk. Stop bare lige midt ude i hele brunsen. Den her, det er lige meget. Langt til lonely. Lige se om jeg kan finde noget godt til os. Den her res. Ja, jamen jeg skal lige. Der var en guldvending nu. Jeg kan sagtens nå derovre. Se, så er sådan en her. Jeg kan have en bedre shotgun. Nu er du død. Døde mennesker snakker ikke. Fuck, har jeg ikke. Dunket, er du klar? Ja. Åh, oh, han er løbet. Hans mate flanker. Jeg flanker dem. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. De er begge love. Rent nok. Mate er på tur. Over tur. Nå, derinde. Så er ham, kan du stænke. Så har du flere stænks. Hej, mate. Eller godt sådan der. Han vidste bare ikke, at vinduet var der. Nå. Ej, det er så heldigt. Jeg er ind til busken med, så det er nok nemmere. Ja, mindre du holdt det lange, selvfølgelig. Nej, jeg havde top slot. Du er en slot. Det er jo til tider. Det hænder da.
Nogle gange så viser du dine fødder. Nogle gange gør jeg faktisk også et t-shirt. What? Ja. Ja, det er sgu alligevel for meget. Det er nemlig. Går du i bad nøgen? Der må jeg nok erkende, at det gør jeg faktisk. Yes. Wow. Kan du sådan her nu, Fie? Det er sløben. Ja, det er sløben. Der var virkelig troll deroppe, for man kan lige se den igen, det der hul. Ja, det ligner bare, når det lyser. Åh, ja. Den var lige på. Det gør du godt. Det er rigtigt. Ja, ind, ind. Okay, vi kan spille her. Det er svin. Men det er nemlig rigtigt. Det er nemlig rigtigt. Alt under kontrol. Okay, er det ham, der var bygget dumme, eller hvad? Ja. Okay, det er altid der. Åh, er noget nu. Adios. I det. Jeg tror lige, det er så meget damage der. Jeg tror, det var mig, der kom til at sende væk for ham. Ja, det tror jeg faktisk også, det var. Fordi jeg blev stresset over den der nade der, så tænkte jeg, ah... Nåååå... No. I do not want to die. Er I ude? Ja. Jeg er selv til dukkeren. Jeg står fast. Nej, jeg ind i den. Nej, jeg får ikke ind i den. Nå, for jeg prøvede nemlig at gå ind i den, så de ikke kunne være ind i den. Jeg kom ind i den, jeg selv til stoffer den. Nå, nej. Det er derfor, jeg ikke kom ind i den. Jamen, rammer det der ikke. Super. På 1 HP. Ikke igen nu. Nice. God beslutning, at du bare begynder at spraye igen der. Jamen jeg tænker, hvis du så godt skud. Edit og sådan noget, så er det, ja. Det er lort. Det er galt. Huiha. Dum robot. Nå, boogiebomben hjælp dig alligevel. Fuck den bi. Zum, zum, zum. Men den passer godt til outfittet, det er mere det, jeg gik efter. Det, jeg tænkte bare, det er chavu. Dengang jeg ramte ham 97 i hovedet og sådan. Ja, ja. Jeg tænkte også, nå, men sådan er jo tabt. Ja, det er set for. Hvad er det, jeg hører? Det er en mech. Og det er ret vigtigt der, super. Det er jo super. Jeg var lige på af, men det skete ikke helt ingenting. Der er to her nu, to andre. Der er, en, der er flere her. Der er et skud. Nå, jeg er nede. Okay. Han har skjold også. Åh, for. Ja, det er kold kaos. Fuck! Og så er der flere, selvfølgelig. 13 HP. Und ein Dream. Han har skjoldt ham der. 1 HP. Er der flere? Kør ned, hvis du dør, er det dårligt. Er kæmpe dårligt faktisk. Og 0 match. De er alle sammen skjoldt. Jeg har læst alle sammen skjoldt. Oh my god. Og noget en combat. To combats. Wow. Har du fået nye venner? Jeg har fået nye venner, ja. Kæft en festkar. Så er der ham den ene outsider, der ikke danser det samme. Hvad er det der? Det er en gren, ikke? Herfra, det ligner sådan en, der sidder og croucher herfra. Nå ja, det kan jeg faktisk godt se. En gren, ikke? Jeg tror, det er en gren, ikke? Eller en træ eller et eller andet. Men det ligner faktisk en, der sidder og croucher. Det er en træ, ikke? Det er en træ. Ja, nej, nej. A, to, tre. Og jeg fik altså, jeg fik ikke sådan en shotgun op, jeg tror. Han en, to, tre. Der går en brute og høster marker. Og nice. Huse. Oh, nå, altså det store shield der, sagde du det? Jeg kan ikke holde det, men det lader. Nej, det tager jeg med. Jeg har 6 nades, jeg tror lige, jeg tager okay. Dem der med. I bare smadret hele fæl. Hvad siger du? I smadret hele fæl. Det er altså nogle farmer. Ja, det er så på mest brugende booten, men altså. Holy fuck! Ja, de har smadret alt. Så ligner sådan mappet lige, var i starten. Ja. Han har en brute, der går med sig rundt omkring med sig, så pas lige på den. Hvorfor sidder han ikke selv i den? Jeg ved det heller ikke helt. De har måske fundet taktikken. Det er måske, fordi den var ikke OP nok i forvejen, så har de lige fundet endnu mere OP taktik. Godt hvad, ja. Om der er mistet masser af mats lige at gå og samle op, er det altid noget? Ja, ja. Det er ganske udmærket. Ej, du ikke, han er ikke med ham, bruten der, okay. Bruce, er der ikke det? Er to? Fik du den? Ja.
Jeg tager den. Jeg tager den. Ja, det er sjovt, var. Nej. Han lavede lige fuck you moves på den. Aha. Nu vil jeg prøve at lave et HP, ikke? Min Brute har et HP. Nej. Jo. Lad os skyde ham derned. Ikke connect. Ja, det er fint. Han er 30 forhold af mig. Hvad er han? Med lige Brute. Ja, ja. Okay. Hey, Brad. Hallo, har jeg et HP? Nok. Okay, nice. Jeg har sådan ret stor lækse i det her. Så bare se, om vi ikke kan få et frit skud ind. Hvordan rammer det der ikke? Dommer! Hvordan rammer det der ikke? Ej, det er der borte jeg rundt. Der skulle jeg ramme skuddet. Højre, hos. Han var nede under os. Han er low. Han er low. Han er low. Han er død. Nice. Healer lige op. Jeg har Chuck Splashes. Ja. Ja. Den ene. Han er. Jeg har pukket op med mig selv også. Det er lidt uheldig. Men han pukket op med ham den ene. Han har ham to klar. Han går igennem en bygninger. Han har ramt igen. Pukket op. Nice. Det er rigtig ægget der. Han er low. Ui, ja, det var kæmpe akkert. Dennis, du var slet ikke tæt på at dø. Nej, overhovedet ikke. Ej, det var sådan lidt skuffet til sidst. Ja, jeg drikker. Bund! Nå, lige sådan der, så. Fuck, du gør langt fra dig. Ja, du har masser af liv, ved du. Nej, jeg har blivet ikke ramt. Ja. Var det pickaxe action? Nice, jeg var ikke tæt på det. Nej, overhovedet ikke. Jeg har ikke 0 skud tilbage. Du har faktisk 100 HP. Det har jeg. Men nu har du så snart kun 30, det er lidt uheldigt. Lad mig ligge. Jeg tager det, der er lige 70 af dem. Jeg går i hus. Der er en dag mere her. En nede i midten. Over ved trucks en dag mere. Han tvinder nok. Nice. Så tager jeg den her ud. I er død. Sniper du lige begge der? Ah, yeet. Pwn up gamer moment lige ved dig. Uish. En er ramt. 31. Jeg har ham fra før, han er ikke med skjold under dig. Han er low, ham her. Han er meget low. Hvordan han ikke død? Det ved jeg ikke. We had one. Lige sådan mig. Han er 1 HP. Okay. I træet. Jeg har lidt minis, mand. Har du det? Ja, jeg har slet ikke set, at du har mistet skjold. Åh, jeg falder helt vandet. Det er helt nødt til gerne, jeg er flet. Røgte han oppe der? Okay, super. Det er okay. Han er høj på. Okay, så var der også en her. Vinder sted. Og hvor er det? Okay, du ved, hvor vinder sted er. Okay, det kan slet ikke holde sig det der. Åh, jeg blev skudt over. Ja, der er flere. Der kommer en lige på os. Oh shit! Oh, shit. En stadig broken. Vent, ja. Han pusher ikke, Du kan rest mig. Det gør jeg nu, han pusher nu. Åh, oh, vi skal stoppe den. Han er combat. You go, girl. Hvad han laver? Okay, han bygger. Han er over ved mig. Det er mig, der spammer. Okay, han har sat en trappen, ja. Han har ramt en gang. Jeg ved ikke, hvordan det er, der kun ramt en gang. Han er virkelig god. Jeg bruger ikke en bug i bomb. Ej, de er begge to her, mand. Jeg kunne se ham der, mand. Han er død. Det er din væg, jeg andre, om den ligger med. Læg. Det er hans væg, han. Hvor giver mig den vågne? Ui. Jeg kramte den væk. Det var mig. Okay, det er plebs. Der kunne vi godt gå under alligevel. Vi er også trapped. Ja. Prøv at lave en smart idé. Ham der er lort. Ja. Du jukes. Du må godt lige bruge first person. Ja, han havde den anden, okay. Super det der nu. Godt call.
Det er ikke meningen der. Hvordan er jeg ikke død på tracking? Ej, jeg kan ikke lide den helt der. Sorry, sorry, sorry. Åh, oh, super. Åh, shit, giv mig den i numsen. Jeg har brugt det lidt af. Åh, shit. Ja. Åh, en død. Ja, en van robot. Med fuld liv. Ja, det er jo. Altså, hvad? Oh my god. Ja, det er flot, I kan danse. Ej, oh my god. Jeg gik for fuld liv, tror jeg, og så ned til 50 HP eller sådan noget. Så var det HP, fordi... Oh my god. Fuck, robot. Ja, det er simpelthen, jeg ser det. Det er Noobies Challenge! Ja, tak. Mere på bygninger, mere. Åh, jeg gik, det var min stink. Ja, ja. Nå, ja. Ja, jeg gik. Her, kan du vel have dem der? Ja, det vil jeg gerne. Yeet. Godt. Godt. Oh, ja, der blev jeg sgu lige guardet. Det kan godt være, at jeg ikke når at komme ind, ikke hun? Nå, okay. Jeg er ikke hoppet endnu. Det var super dumt. Så er det min anden finger over på sådan her. Hvor der er en røft her? En hvad? En røft. Rift? What? Ej, hvad? Hvor? Der er to. Tre. Ej, hvor nice. Jeg kunne huske, de bare over det hele de der hoveder, og så var det de der ved. Fedt, om så er der noget at komme rundt her. Det er dejligt. Det gør faktisk en stor forskel. Oh, yeet. Wait 10 minutes. Først føde i fødighed. Oh, yeet. Er nogen lige hernede? Nok en mængde. Nice. Er lige minisnemækkerne. Sniper den anden. Nice. Jeg har bare for ikke fået frem her. Godt lavet nu, Fie. Jeg jokker til gengæld. Der er flere. Shit, der er andre her. Så kommer bilen, mand. Ej, hvor den jeg ser. Han er over sydøst. Ja. Er det ikke en bedre shotgun? De havde ingen shotgun. Okay. Det går, jeg ligger lidt for all in i din challenge nu, Nufi. Men Er du ikke bare foran? Jeg skulle på bakken af. Ja, op bakken. Op bakken. De er pisse her. Mhm. Håber vi får snipe på den ene. Jeg var med høj grund. Okay, shit. Hvad er på den op? Er det derop? Han dræbte en, dræbte en derop. Ja, han blev helt pænt ud derop. Skal vi ikke bare derop så her? Jo, lad os gøre det. Hvad fanden altså? Hvad laver folk ud? Ingen idé. Vi vil få sådan der omkring. Og bagfra, der er vi kommet her. Are you fucking kidding me, man? Jeg falder helt vandet. Nå, vi er en over syd. Go, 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 go. Han er helt nede. Han er død. Oh, to mere. En mere. Oh, shit. Kan jeg nå det her? Ændreproblem. Tone. Kan jeg nå det? Ændreproblem. Jeg stikker den. Ændreproblem. Man skulle ikke kunne nå. Så bare... Du skal være ret tæt på. Der er en trap der, for så skal du gå ind i den. Du er der, okay. Hvor fanden er den anden så? Han er helt oppe. Kan ikke han falde lidt ned? Og jeg er en, der voldsomt dinget her. Man er nok. Jeg har 2 HP. Jeg er død. Kom så, Mr. Carey. Jeg har fået lidt skjold i mønken.
Puha. Det var også på tide, jeg fik det win. Hvad? Det var også lidt på tide, jeg fik det win. Ja, det var rigtigt. Det var rigtigt. Men det var for, vi vandt før, før i dag. Hvad? Ja, vi vandt før i dag. Og så var der også det der game, hvor vi døde en robot her sidst. Hvad holdt du den? Ja, jeg kan godt holde den. Jo, det går nok.